Velkommen til cocktailbartenders.com. Jeg vil lave en mojito for jer her i dag, og jeg har mit glas stående her. Så tager jeg en limefrugt, og den vil jeg skære ud i 8 stykker. Og afhængig af limefrugtens størrelse, så bruger jeg 5-6 stykker af limefrugten. Og den her limefrugt den er rimelig stor, så der vil jeg kun bruge 5. Sådan der. Så tager jeg nogle mynteblade, og der tager jeg cirka en 6-8 mynteblade, afhængig af deres størrelse og friskhed. Sådan der. Og det er lidt fat med rørsukker. Sådan der. Og så tager jeg en skefuld med rørsukker fra putter. Sådan der. Og så tager jeg en modler godt. Og sørg for, at du får godt med saft ud fra limefrugten. Sådan. Og så tager jeg en ske med knust is. Sådan der. Og så har jeg min rom, og der tager jeg 4 cl. Sådan der. Og så har jeg en flaske med noget, som vi kalder gong, og det er sukker blandet op med vand, cirka 2/3 sukker, og fylde kogende vand i og ryste den, så det bliver godt opløst. Og den tager jeg 2 cl af. Sådan der. Og så tager jeg en ske og rører godt. Så kan det være en god ting lige at prøve at smage på den, om den smager, som den skal. Det smager rigtig godt. Og så topper jeg op med dansk vand her til sidst. Og det er vigtigt, at man topper op med dansk vand til sidst. Det vil sige, at man gør det efter man har rørt i den, så man beholder alt kulsyren i. Sådan der. Og så har jeg et stykke mojito.